klar? Ja, så bare gør det. Nu må hele salen godt lige være med her, så vi lige er sammen dommer. Gangnam Style. Så stiller mig Tony og så på hver sin side af scenen, ikke også? Og så holder vi sådan ligesom en hånd over hovedet på en af dem. Og så må vi ligesom klappe herinde i salen, som I synes, de har fortjent, ikke også? Så vi sammen ligesom kårer vinderen af den her konkurrence. Gangnam Style-mesteren. Mesteren. Den uofficielle danske SLZ-mester i Gangnam Style. Og det kan jo være svært at sige, hvem det er. Men nu må I sådan ligesom lave en tydelig markering. Nej, det er ikke det. Nej, finalen det bliver næste gang. Der skal også være noget at glæde sig til TU. Så har I lidt øvrigt, for ikke også, boys. Hvis nu vi starter, så klapper I, som I synes, manden herovre har gjort sig fortjent til. Nå, okay. Så står vi op her. Ej, jeg har godt faldet bedre. Og så Tim. Så prøver jeg herude på fløjen. Ja, så prøver vi Kevin. Nej, det er ikke at sige. I var i hvert fald røgnet ned. Der var ikke så mange, der klappede til jer. Jamen, der var ikke noget tvivl om, hvem vinder. Er du sikker? Nu stiller vi dem lige lidt fra hinanden. Sådan. Så prøver jeg at holde op herovre, så ser vi, hvad der sker, ikke også? Så prøver du lige igen. Den er Tim. Tim er hermed den officielle danske vinder af Gangnam Style dansen.